Og så en ordentlig trøje snehang. Det er min far. 1, 2, 3, 4. Nu skal vi snart have regnet. 5, 6, 7, 8, 9. Nu skal vi have regnet. Jeg skal bare give et slag heroppe. Og den er vi nu. Hold da, ham. Ja, det kan bare Nej, det drejer om. Altså, ham der først på en 9, han skal betale søm. Ham der sidst på en 9, han skal betale vejen. Og du må slå på hvad søm du vil. Ja, du må slå på hvad søm du vil. Nu er han slået en skæv. Har en 5. Jeg tror du ramte søm. Ja. Det var nu. Ja. Ja, for se. Og de skal Nu han skal slå 2. Det er sikkert, ja. Hvad fanden den er slået på? Jeg kan nu, Mads. Nej. Ej! Hvor er du den bøjes? Det bliver vist mig en kamp mellem Willy og... Ja. Det var så håndværk. Ja. Nå. Det er godt, Ole. Det er lort, Mads, at han skal sætte. Hov. Må Ja. Det er alt er lovligt. Ja. Bare han. Det er ligegyldigt. Det er bare han får pokker op. Det er rigtigt. Nu vinder vi lige lidt med ham. Ja, nu skal han syde lidt. Yes! Nu skal han syde lidt. Ej, jeg kan også så det lige, den bliver den, der betaler. 2! Det er så i øjnene. 2! Så, Willy. Kom så. Nej! Stille, vi er foran. Kom så, Willy. Kom så. Kom så. Den her runde der. Meget bedre. Yes. Ja. Hvor bander der rundt? Her.